Mette, du har været lærer i mange år. Altid interesseret dig for det her med at læse, og du er læsevejleder i dag ved MFI. Prøv lige at sætte et par ord på, hvad synes du, der er en god måde at lære børn at læse på? Jamen, jeg synes, at den måde, som man har delt det op på i dag, hvor at man let kan gå herind på biblioteket og finde nogle lettalsbøger, som passer til ens udvikling, det synes jeg kan være motiverende for at læse, frem for at man bare sidder med den samme læsebog og skal læse den fra ende til anden. Så der synes jeg, at man har fået meget mere fokus på, at børn skal læse i deres nærmeste udviklingszone. I dag taler man meget om, at læsning det er sådan fundamentalt for alle andre ting i skolen og i ens skoledannelse og trivsel. Mm. Hvad synes du, hvad er det bedste råd, du kan give til forældre, der gerne vil hjælpe deres børn med at blive gode til at læse? Jamen det er, at de skal sætte lidt tid af dagligt til, at man får læst, og det kan være, at man læser højt for sine børn, og det kan være, at børnene de læser for forældrene, men også det, at man har bøger i huset, man kan gå hen. Det er en ny verden, der åbner sig for en tit og ofte. Hvad giver det eleverne her på MFI, at de har et skolebibliotek? Jamen det giver rigtig meget. For det første så kan de rigtig godt lide at komme herind og synes, det er hyggeligt. Fordi selve rammerne, de er jo hyggelige at være i, og de bliver også nysgerrige på, hvad der er på hylderne. Og det gør jo også, at vi kan tilbyde børnene, de må låne 5 bøger med hjem om ugen. Og det betyder jo også, at man som forældre ikke er nødt til at skal køre ind til Hobro på biblioteket, for at ens børn de har nogle bøger at læse i.